Det næste, vi skal have på scenen, det er nemlig Jan Vedersø fra Panorama Invest. Og Panorama Invest, det er en dansk forvalter med fokus på blandt andet også kvalitetsaktier, som vi lige har hørt fra en anden forvalter. Nu fortsætter vi en lille smule i samme spor, men det bliver en anden måde, vi skal snakke om det på nu. Så et stort velkommen til Jan, og skal vi ikke alle sammen lige starte med at give ham en stor hånd. Tak skal du have. Jamen, tusind tak, fordi I har valgt at tilbringe de næste 20 minutter sammen med mig. Det sætter jeg stor pris på. Jeg hedder Jan, og jeg er investeringsansvarlig i Panorama Invest. Inden vi fortsætter, så skal vi lige igennem den her disclaimer. Vi yder ingen investeringsrådgivning over for private. Der er ikke nogen opfordring til køb eller salg på præsentationen. Der er risici ved enhver investering, herunder også, hvis man skulle overveje at investere i Panorama Invest. Og på hjemmesiden, der kan man læse vores PRIP-dokument og vores prospekt, sammen med en masse andre ting, som vi synes er relevante. Vi stiller spørgsmålet, kan man skabe et langt højere afkast end markedet med lavere risiko? Vores svar på det spørgsmål, det er, at det mener vi godt, man kan. Og årsagen til det er, at vores erfaring siger os, at aktier og aktiemarkeder, de misprises ofte og markant, relativt til deres fundamentale værdi. Ja. Vi mener godt, at man kan skabe et højere afkast med en lavere risiko. Og årsagen til det er, at vores erfaring siger os, at aktier og aktiemarkeder, de misprises ofte markant relativt til fundamental værdi. Det er det, der er årsagen. Og lige præcis det her spørgsmål, mener vi, er en af de allervigtigste ting inden for investering. Og det skal jeg prøve at vise, hvorfor vi mener det. Fordi hvis man tror på det her, jamen, så kan man købe, hvis man kan se det, væsentligt undervurderede selskaber og sælge dem mod fair værdi. Og igen, hvis det her det er rigtigt, så skal man også tænke lidt over, hvis man investerer i et indeks for eksempel, hvordan det her indeks så prisfastsat. Så det vil jeg prøve at vise nogle eksempler på. For mig gerne i hvert fald. Nå, tak skal du have. Tak. Vi håber på, at der bliver skruet ned, og så prøver jeg at skrue lidt op i mellemtiden. Et rigtig godt citat, som fortæller noget om markedet efter min mening. Jeg kan ikke selv sige det bedre. Det er oprindeligt sagt af Benjamin Graham, som var mentor for Warren Buffett, og senere er det gentaget flere gange af Warren Buffett. In the short run, the market is a voting machine, but in the long run, it's a waiting machine. Og det de mener med det er, at på kort sigt, der fluktuerer aktier rigtig meget. Men på lang sigt, der er overskud og pengestrømme, det der ligesom er ankeret for aktiers prisfastsættelse. Vi kan prøve at se nogle eksempler. Her viser vi et interval, som forskellige store globale aktier har bevæget sig i bare de seneste 12 måneder, som ikke har været specielt volatile i forhold til, hvad man normalt ser. Så vi stiller spørgsmålet, hvis markedet prisfastsætter aktier korrekt, ville enkeltaktier så bevæge sig så meget, som de gør på 12 måneders sigt? Man kan se, at Mærsk har bevæget sig mellem 8.400 og 14.400. Det er 72%, Novo 75%, Nvidia 222%, Tesla 97%, Ørsted 74%. For os er svaret på det spørgsmål nej. Vores erfaring siger os, at enkeltaktier de bevæger sig alt for meget i forhold til, hvad de ville gøre, hvis de var nogenlunde korrekt prisfastsat. Et andet eksempel på det her, det er prisfastsættelsen af S&P 500 på PE. Grafen går tilbage til 1881. Og den form for PE, den hedder cyklisk justeret PE. Så det betyder simpelthen bare, at man tager gennemsnittet af de sidste 10 års indtjening, og så er hvert år ligesom inflationsreguleret op til i dag. Så det giver sådan en mere jævn graf, hvis man bare kigger på en almindelig PE-graf. Og man kan se forskellige ting. Man kan se, at niveauet ligger højt, den sidste observation, i forhold til gennemsnittet. Så hvis markedet skal falde tilbage til det gennemsnit, jamen, så skal det falde relativt meget. Og man kan også se en anden ting, og det er det højeste niveau nogensinde. Det var i år 2000, i hvert fald nogensinde målt her. Og på den næste slide vil vi så vise, hvordan markedsafkastet var efterfølgende. Den graf, der er over til venstre, den viser den nederste grå linje. Den viser totalafkastet for det globale aktiemarked, hvor de amerikanske aktier de udgør ca. 70%. Og den øverste blå linje, den viser totalafkastet for danske 10-årige obligationer. Så man kan se, efter den boble, den IT-boblen, vi havde i 2000, så har det globale marked underperformet obligationer i rigtig mange år.
faktisk i cirka 20 år. Efterfølgende er det så steget rigtig meget, og det er jo fint. Vi vil bare hæve et flag for, at vi mener, at der er en vis stor sandsynlighed for, at det er betydeligt overvurderet. Det amerikanske marked især. Et andet eksempel, det er japanske Topix-indeks. Der går vi tilbage til 89, dengang at japanske aktier var meget moderne. Og den boble bristede, som de fleste af jer sikkert har set før. Så hvis man ser, igen er det Topix, den grå linje for neden, og så er det så obligationer, den øverste blå. Hvis man ser, hvad der skete med totalafkastet i de næste, jeg tror det er 35 år, så ligger Topix stadigvæk markant under, jeg skal nok lige gøre sådan her, markant under obligationsafkastet efter 35 år. Så værdifastsættelse er efter vores opfattelse helt essentielt, og markedet de priser ikke hverken indeks og slet ikke enkeltaktier til deres fair værdi som udgangspunkt. Det har stor indflydelse på, hvordan vi investerer i Panorama Invest, så nu vil jeg prøve at gennemgå, hvad vi gør. I kort opsummering først. Vi køber undervurderede selskaber og sætter dem på fair værdi, og det gør vi med en fleksibel aktieandel, som kan variere mellem 20 og 100%. En hurtig introduktion. Vi har stiftet Panorama Invest for at skabe de rammer, som vi mener, der skal til for at få det bedste risikojusterede afkast, et højt afkast og en god kapitalbeskyttelse. Det kan vi selvfølgelig aldrig love, at vi bliver ved med at gøre, men aktieandelen kan variere mellem 20 og 100%. Så vi behøver ikke at være investeret, hvis ikke vi finder noget, der er værd at investere i. En kort introduktion. Anders, ude til højre, fik jeg mulighed for at ansætte i 2019, da jeg havde ansvaret for aktier i Almindelig Brand Asset Management. Han er en super dygtig analytiker, og han står for at lave alle vores modeller i selskabet. Henrik og jeg, vi har kendt hinanden siden vi var 1,5 år gamle, voksede op på den samme vej. Henrik har i mange år været øverste chef for Danske Markets. Han har haft ansvaret for valuta og for renter. Henrik og jeg, vi sparer om global økonomi og om alt, hvad der vedrører selskabet. Og Anders og jeg, vi sparer primært om specifikke aktieinvesteringer. Jeg har selv investeringsansvar, og før det, der var jeg 5 år ansvarlig for aktier i Almindelig Brand Asset Management. Før den tid, der har jeg været aktiechef i 3 år i Lægernes Pensionskasse. Og før den tid igen, så har jeg i mange år været kapitalforvalter i Danske Banks finansafdeling, også kaldet egenbeholdningen. Så det er min baggrund. Vi har selv investeret mere end 25 millioner i fonden, dels fordi vi tror på den selvfølgelig, men også for at være sikre på, at vi har hånden på kogepladen sammen med vores medinvestorer. Kort om vores professional track. I Almindelig Brand Asset Management, der havde vi ansvaret for globale aktier og 2 mixfonde. Vi havde 4 stjerner hos Morningstar på den globale og 5 stjerner på de 2 mixer. Så havde vi en europæisk og en nordisk fond også, som havde 3 stjerner. En kæmpe disclaimer til at starte med. Det afkast, I ser her, der er det kun fra den stiplede linje og så til højre, der ligesom er fondens afkast siden december 2023. Afkastet derefter, eller før det er verificeret af revisionsselskabet Deloitte, og det er min private største ratepension. Grunden til, at vi viser det, det er fordi, at fonden kører den samme strategi, og de penge, de er investeret, penge fra ratepensionen er investeret tilbage i fonden. Så, så med den disclaimer, så kan man se, at den gennemsnitlige aktieandel har været 53% over de her mere end 20 år. Man kan se, at det samlede afkast har været markant højere, end det har været for globale aktier. Og man kan muligvis også se, at de største årlige tab har indtil videre været mindre, end de har været for globale aktier. Og en sidste ting, det er, at i perioden her, 2001-2008, hvor globale aktier netto faldt, der lykkedes det at skabe et væsentligt positivt afkast alligevel. Så hvordan gør vi det her? Man kan sige, at en aktieandel på 53%, det er alt andet lige en indikation af en lavere risiko, end det, der har været til stede i globale aktier, som jo er 100% investeret. Så hvordan gør vi det her? Vores mål er at opnå et højt langsigtet absolut afkast og en god langsigtet kapitalbeskyttelse. Jeg vil gerne understrege, at det er et absolut afkast. Så vi investerer kun, hvis vi mener, at selskaber er væsentligt undervurderet.
Langt de fleste forvaltere, de er relative, det vil sige, at de skal være investeret 100%, og så tager de bedste investeringer, de kan finde derudfra. Det gør vi ikke. Vi investerer ikke, hvis vi ikke mener, at selskaberne er væsentligt undervurderet. Så vi investerer i selskaber af tilstrækkelig kvalitet, så længe de er væsentligt undervurderet. Og når et selskab nærmer sig vores fundamentale bud på fair værdi, så sælger vi og geninvesterer i nye undervurderede kvalitetsselskaber eller midlertidigt i obligationer. Og det er det eneste, vi gør. Vi investerer ikke i aktier, fordi de ligger i et indeks. Vi investerer ikke i aktier, fordi de er populære. Vi investerer kun i selskaber, vi mener er væsentligt undervurderet. Selskabsmæssig kvalitet. Som sagt investerer vi kun, hvis selskaber har tilstrækkelig kvalitet. Og kvalitet har to mål for os. Det ene er, at det giver tryghed i at investere i mange år, uden at være bekymret for, om selskabet går konkurs eller bliver udvandet igennem aktieudstedelser. Og så gør vi det på grund af, at vi ikke kan forudsige de fremtidige pengestrømme, hvis kvaliteten er for lav. Hvis det blafrer op og ned, så kan vi ikke med rimelighed estimere, hvad de fremtidige pengestrømme de er værd. Så eksempler på, hvad der medvirker til forudsigelige pengestrømme, det er vedvarende konkurrencefordele. Det vil sige, hvad det selskabet kan, som gør, at de i mange år fremadrettet får en gennemsnitlig højere margin end andre, et højere afkast på den investerede kapital. Det kunne for eksempel være et patent, bare for at tage et eksempel. Så er det meget vigtigt for os, at vi har kompetente ledelser i spidsen for vores selskaber, og at de ledelser har kompetente strategier for selskabets udvikling. Sund kapitalstruktur er meget vigtigt for os, og så foretrækker vi attraktive industrier, men det er ikke et ultimativt krav. Hvad er et undervurderet selskab? Et selskab, der er undervurderet, hvis selskabets fremtidige pengestrømme er mere værd, end selskabet kan købe til i dag. Ja, det kan man nok godt være enig i. Men hvordan estimerer man de her pengestrømme? Jamen, det gør vi ved først at sætte os grundigt ind i selskabets konkurrencesituation, i de markeder, de opererer i. Og efter det, så giver vi vores konservative estimater af omsætning, marginer, skat og geninvestering. Og det, der så er tilbage, det er frie pengestrømme, som er det, som vi investorer lever af. De pengestrømme, dem tilbagediskonterer vi så til i dag, med en rente, som modsvarer selskabets risiko. Det kan altså også en DCF-model, det jeg snakker om her. Så det er den måde, vi prisfastsætter selskaber på. Og hvad betyder undervurderingen så? Jamen, vi prøver at give et eksempel her, hvor vi vedtager, at fundamental værdi for et selskab, det er 100. Og vi siger, at det er et selskab, som har lidt højere risiko måske end det gennemsnitlige, så det skal give en rente på 8% om året for at være korrekt prisfastsat. Så der kan man se, at vi går fra 100 til 108 til 117. Og i eksemplet så har vi mulighed for at købe det her selskab på kurs 70. Så det vil sige væsentligt under fundamental værdi. Vi ved ikke, hvornår selskabet igen bliver fair value. Vi ved bare, at hvis det sker efter 3 år, så har vi en gennemsnitlig forrentning på 22%. Hvis det sker efter 6 år, så har vi en gennemsnitlig forrentning på 15%. Så det er altså bevægelsen fra undervurdering og så op til den her fair value-linje. Det er det, der trækker afkastet på lang sigt, og det er det, vi forventer og selvfølgelig også håber på bliver ved med at ske. Og det er det, der ligesom er svaret på spørgsmålet. Ved at købe et selskab, der er væsentligt undervurderet, så på et eller andet tidspunkt, forudsat man er ret selvfølgelig, jamen så vil det igen være fundamental værdi, og så har man mulighed for at sælge det og købe nye undervurderede selskaber. En illustration, hvis vi ser firkanten og betragter det som hele det globale aktiemarked, så kan man se på den vandrette linje, der går vi fra lav kvalitet til høj kvalitet, og på den lodrette linje går vi fra lav gennemsnitlig årlig forrentning til høj. Så vores søgeområde, det er en høj gennemsnitlig langsigtet forrentning. Og som man kan se, så investerer vi ikke kun i det højeste niveau af kvalitet. Vi går faktisk en lille smule over midtlinjen, så det vil sige lidt lavere kvalitet end gennemsnittet, forudsat at de selskaber er markant undervurderet. Så vi vil kræve en langt højere forrentning fremadrettet for at investere i et selskab, der har lidt lavere kvalitet. Det er det, man kan se på skyen, at den ligesom spidser til mod venstre. Som sagt, vores aktieandel kan variere mellem 20 og 100%, og resten det er obligationer.
Så obligationer, hvilken effekt har det ligesom i porteføljen? Jamen, der er 2 ting. Det er tørt krudt i perioder, hvor markedet falder voldsomt, og hvor der er masser af gode investeringsmuligheder. Og i en situation, hvor markedet er væsentligt overvurderet, som vi mener, at det amerikanske marked er i øjeblikket, jamen så medvirker det til kapitalbeskyttelse. Og det er vores ultimative anker for kapitalbeskyttelsen, når alle aktiemarkeder stort set er overvurderet. En lille opsummering. Vi mener, at det er bedre at vente på de rigtige muligheder, end at investere i selskaber, der ikke er undervurderet. Og det kan man kun, hvis man har en fleksibel aktieandel. Så vi har prøvet at vise, at vi mener, at markedet de misprisfastsætter aktier og aktiemarkeder. Og det er vigtigt at tage stilling til som investor. Fordi hvis det er rigtigt, så bør man måske ikke på daglig basis, men i hvert fald måske hver kvartal eller hver halve år forholde sig til, om man mener, at markedet er fair priset, eller det ikke er. Og så giver markedet jo muligheden for at sælge, hvis noget det bliver for dyrt, og så kan man geninvestere i andre ting. Og så har vi prøvet at vise en helt overordnet, hvordan vi investerer. Så tusind tak, fordi I lyttede. Vi er til stede i vores stand hele dagen, og I er altid velkommen til at kontakte os, hvis I synes, det lyder interessant. Så mange tak for det. Tak for oplægget, Jan, og vi slutter selvfølgelig ikke her, fordi der er mulighed for spørgsmål, så hvis der er nogen, der brænder inde med gode spørgsmål, så ræk en lap i vejret, og så skal jeg nok give jer ordet, når det er jeres tur. Og vi starter med Anders her. Jeg vil gerne spørge dig om 2 konkrete aktier. Ja. Kvalitetsaktier efter din mening. GN Store Nord og Ambu. Og når du snakker om obligationer, ja. og du kommer fra Almindelig Brand, så ved alle, at Almindelig Brand har fokus på meget korte obligationer. Er det det samme, I har her, eller har I en mere aggressiv tilgang til obligationsinvesteringer? Hvis jeg lige tager det sidste spørgsmål først, så vil jeg sige, at vi er partner i Panorama Invest, så vi har tidligere været i Almindelig Brand. Men der har jeg siddet med aktier, så jeg ikke har haft noget med deres obligationer at gøre. Men jeg kan sige, at de obligationer, vi investerer i, det er 1-årige flexobligationer, så helt korte obligationer. Og det vil det typisk være. Det kan være, at hvis rentekurven den stejler meget, eller hvis de længere renter bliver noget højere, at vi kunne finde på at gå ud i 5 år. Men jeg tror ikke, vi kunne finde på at gå længere ud. Med hensyn til GN Store Nord og Ambu, så kunne jeg bedst tænke mig kun at udtale mig om selskaber, som jeg lige selv har investeret. Og jeg kan sige, at vi ikke har investeret i nogen af dem. Så hvorvidt det er de kvalitetsselskaber, det har jeg også en mening om, men jeg vil helst ikke svare, hvis jeg kan undgå det. Og jeg synes heller ikke, at det måske er helt rigtigt at svare, hvis man ikke for nylig har analyseret aktien. Så jeg håber, at du kan leve med det svar. Super. Der var et spørgsmål bagved os. Ja, lidt omkring det her med makrotiming, det her med at gå kontant. Ja. Hvor mange procent er ikke kontant i øjeblikket, og hvad er de primære driver for at sige, nu er det 10% eller 10% eller? Ja. Tusind tak for spørgsmålet, fordi det fik jeg ikke sagt tydeligt nok. For at svare på spørgsmålet, vi har 67% aktier nu, og 33% obligationer. Vi investerer med udgangspunkt i det enkelte selskab, så det er ikke makrotiming på den måde. Og når de her selskaber de når fair værdi, så sælger vi dem, og hvis vi kan investere direkte videre i nye undervurderede selskaber, gør vi det. Og ellers så parkerer vi dem i obligationer. Ikke? Så vil sige, almindelig makroøkonomi betyder ikke så meget for os, men det, der betyder noget for os, det er strukturel makroøkonomi. Hvis for eksempel tager den amerikanske økonomi, så er de har en meget stort budgetunderskud, strukturelt budgetunderskud, og de har en gæld, som vokser meget. Det for os, det er en strukturel ting. Ligesådan har de efter vores opfattelse et højt prisfastsat aktiemarked, og faktisk også et semihøjt prisfastsat boligmarked. Så det er ting, som kan ramme økonomien, hvis de falder på et tidspunkt, igennem den sammenhæng, der er mellem formue og så opsparing. Fordi typisk, når folks formue falder, så øger det deres opsparing. Og den amerikanske opsparingskvote ligger også meget lavt. Så det er kun store strukturelle ting, der interesserer os. Vi er også ret skeptiske på den kinesiske økonomi, og har været det i mange år. Af samme årsag. Men tak for spørgsmålet. Der er et spørgsmål der. Kan du nævne for eksempel de 3 største af jeres positioner, og hvad er jeres afkast års til dato? Ja,
Vi er sådan lidt anderledes, fordi, det kan være det, fordi vi er en ny fond, men vi er sådan en lille smule, vi offentliggør ikke hele porteføljen. Men jeg kan fortælle dig 4 af de aktier, vi har skrevet om. Og det er SAP, det er Pandora, det er BMW, og så er det Netcompany. De 4 har vi beskrevet inde på vores hjemmeside. Og ved udgangen af 3. kvartal, der var vores afkast, som jeg husker, cirka 9%. Det stammer fra 11% på aktierne, og så er det selvfølgelig 3% på obligationerne cirka. Som vi skriver til vores investorer, jamen, så investerer vi ud fra en observation om, at det amerikanske aktiemarked er markant overvurderet. Og det er ikke kun på et nøgletal. Det er uanset hvordan vi ser det, så er det markant overvurderet. Om det er aktierisikopræmien, altså mod obligationer, om det er Shiller PE, som jeg nævnte før, det der hedder cyklisk justeret PE, om det er almindelig PE, og om det er profitraten i økonomien, fordi den varierer over lang tid, så svinger selskabernes profitrate, altså fordelingen imellem, hvor stor en del af den økonomiske kage kommer ligesom til indbyggerne i USA, og hvor meget kommer til virksomhederne. Det svinger over tid. Og lige i øjeblikket, der er profitraten meget høj, samtidig med, at multiplen på den profitrate er meget høj. Så der er mange ting, der for os gør, at vi er ret bekymrede for. Vi tror for eksempel ikke, at amerikanske aktier vil slå 10-årige obligationer på 10 års sigt. Men det er et fantastisk marked, og vi har nogle aktieinvesteringer i USA, som vi er meget glade for. Ja. Der var et spørgsmål her foran os. I udnytter undervurderede aktier. Det er virkelig interessant det spørgsmål. Hvordan opstår der undervurderede aktier i et frit aktiemarked? Andre mennesker kan tænke ligesom du. Ja. Hvordan opstår det? Jamen, nu er jeg jo kun porteføljeforvalter. Jeg er jo ikke en højere magt, der kan forklare det. Men man kan sige, at som vi ser det, er der utrolig meget psykologi i markedet. Altså man kan jo for eksempel sige, man kan tage IT-boblen der i 2000, ikke? Eller man kan tage, nu kalder jeg det ikke en boble nødvendigvis, men her for et par år siden, der var der en masse investeringer, som suser ind i grønne selskaber, hvor man ligesom mener, at det er fremtiden. Og tit så, efter vores opfattelse, så bruger man ikke tilstrækkeligt meget tid på at vurdere, hvad konkurrencefordelen er i de her selskaber. Fordi for eksempel solceller, det vokser jo fantastisk, men der er jo ikke rigtig nogen europæiske selskaber, der tjener penge på det. Tværtimod, så er der masser, der er gået konkurs. Så det der med at forstå, har de her selskaber en vedvarende konkurrencefordel? Det mener vi for eksempel er en af problemerne. Men der er alt for meget spekulation i markedet. Vi er jo glade for det, fordi hvis ikke der var det, så kunne vi ikke tjene nogen penge. Det er vores observation. Og jeg vil bare opfordre til, at man selv tager stilling, fordi vi har ikke alle svarene. Vi mener, det er sådan, som vi siger. Det er vores erfaring. Jeg har beskæftiget mig med det her i 35 år. Og jeg startede rent faktisk der, hvor Nikkei toppede. Og jeg spurgte alle mulige ting. Det er nok mig, der misforstår noget. Altså, jeg kunne slet ikke få det til at hænge sammen med renter eller noget som helst. Men der var ikke nogen, der rigtig havde en god fundamental forklaring på det. Og så raslede det jo ned meget kraftigt. Så det betragter jeg selv som ret heldigt, fordi på det tidspunkt så konkluderede jeg, at når det kan ske, når aktiemarkedet kan være så overvurderet, som det var, så er der, et eller andet, altså, så er der nogle muligheder for at udnytte det her. Så jeg tog faktisk en beslutning om, at jeg gerne ville være rigtig god til det. Så alt, hvad jeg har lavet siden da, har ligesom været konsistent med den beslutning. Ja. Vi har tid til et enkelt spørgsmål mere. Hvis der er nogen, der sidder og brænder inde med dagens spørgsmål, så ræk endelig hånden i vejret. Der. Hvor stor er jeres portefølje, og hvad er jeres cut? Ja, betaling? Ja, vi har 111 millioner i porteføljen, og vores total expense ratio, den er 1,45. Og vores cut, lige pt, vi sørger for, at nye investorer ikke kommer til at betale efter vores opfattelse for meget. Så derfor så tager vi et cut i vores forvalterfee, som maksimalt kan udgøre 1,2%. Og jeg tror lige nu ligger det måske lige under 1, måske 0,9 eller sådan noget. Men fordi at vi i gåseøjne kun har 111 millioner i fonden, så er administrationsomkostningerne større. Så det der betyder, at vi bliver nødt til at tage et lavere fee, indtil fonden forhåbentlig bliver større. Så I er en mand ansat? Og vi er tre.
på minimumsløn? Ja, det kan jeg love dig, ja. Vi er meget misundelige på flaskedreng nede i den lokale Superbrus. Og det er selvfølgelig lidt en joke, fordi vi har også vores egen penge i, som jeg nævnte tidligere. Så vi lever med, at vi får lave lønninger. Til gengæld så laver vi det, vi brænder for, og det, vi kan stå inden for. Så det er vigtigere. Hvor mange aktier var det, I havde? Lige nu har vi 26 aktier. Perfekt. Det var alle de spørgsmål, vi nåede, men Jan, alle der har flere spørgsmål eller mere interesseret i, hvad Panorama Invest laver, de kan finde Jan nede i foyeren, hvor de også har en stand, og man kan komme i snak med dig og dine 2 andre kollegaer dernede. Ja. Tusind tak, fordi I lyttede. Stor hånd til Jan.